Natasha, hvorfor er det, du har meldt dig til Robinson i år? Jamen, jeg har meldt mig til Robinson i år, fordi jeg gerne vil føle mig udfordret, og jeg har været i et forhold med en fyr, hvor det gik bare helt galt til sidst, og så endte jeg med at drikke mig i hegnet, og så tilmeldte mig Robinson. Så det var meget tilfældigt. Det var ikke noget, jeg lagde så meget i det. Det var meget spontant. Så var jeg inde på deres hjemmeside, og så skrev jeg sådan ind til dem. Og ja, jeg arbejder sådan lidt med noget modelarbejde, og har lavet forskellige projekter. Jeg har også lavet noget tv, og arbejdet lidt i LA, hvor jeg har arbejdet med noget tv derover, forskellige projekter. Så jeg har lavet lidt modelarbejde også. Ja. Men hvordan kan en model klare sig i Robinson? Altså, en model i Robinson, det er ikke til at vide. Det må du jo se, med, når det er, det kommer. Det er hvad glæder du dig mest, eller frygter mest? At det, jeg frygter mest, det er måske det der med, at man bliver sat op, som om man er en eller anden dum bimbo, der ikke kan noget som helst. Så det er måske det, jeg frygter mest. Jeg tænker, jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Er du en god taktiker? Nej, jeg er en elendig taktiker.